Der var engang 2 fulderikker. Og de gik ned ad vejen. Ned ad vejen. Der mødte de et mål. Et mål. Og de sagde, goddag, du gode mål. Goddag. Men målet svarede ikke. Det svarede ikke. Så de slog det. Rigtig meget. Så gik de videre ned ad vejen. Så gik de videre. Og der så de en nøgen dame. En nøgen mand. Dame. En dame. Særling. Særling. Var du en særling? Okay. De sagde, goddag, du gode dame. Goddag. Goddag. Du har vist mistet alt dit tøj, hva'? Du har mistet tøj. Men damen var alt for bange og sagde intet. Intet. Så de slog hende. Rigtig hårdt. Så gik det videre. Så gik det videre. Men så bagved dem, så kom damen. Damen. Hun prøvede at slå dem med en tom ølflaske. Ej, for satan. Men så var det, at den ene af de 2 fulderikker sparkede hende i skridtet. I skridtet. Det viser så, at hun var transvestit. Hvad? Transvestit. Transvestit. Så de gik videre. Så det gik videre. Og triumferede over sejren over den grimme transvestit. En transvestit, der var grim. Til sidst fandt de deres mål. Et mål. Den store øloplukker-lade. Øloplukker-lag. Og til denne lade havde de medbragt denne hellige, hvad står der, Smirnoff Ice Drink. Et eller andet med drink. Den havde de tænkt sig åbne, så den vise og gamle kunne få noget drik. Drik. Det kan godt tage lidt tid. Så selvfølgelig fortæller vi videre på historien. Det begyndte alt sammen for lang tid siden. En lille by, der hed Glasgow. Ligger vist i Irland. Irland. Eller Skotland, et eller andet sted derovre. Deromkring. Der var der 2 drenge. Drenge. Jeg har været venner hele livet. Livet. Den ene hed Carl, og den anden hed Charles. Charles. Nej, Charles. Og Charles. Det er engelsk, ikke? Okay. De 2 drenge Ja. havde været venner hele livet og besluttet for at fejre det. Deres venskab med hinanden. Så en dag, så begyndte de at besøge en sandsiger. Sandsiger. For at spørge om, hvad der skæbne her i livet var. Sandsiger lyder det som salsevar. Hvad? Salsevar? Salsevar? Nej. Hvad deres mening i livet var. Hun sagde til de 2 drenge, Drenge. at deres mening var, at de skulle bruge hele deres liv hengivende til hinanden. De 2 drenge var virkelig bange for, at det betød, at de var bøsse. Det lyder også en bøsse. Ja, det ved jeg, men det er jo bibelsk forstand, ikke? Ja, okay. Ja. Så, for fanden, kom det der Smirnoff. Skide lavet. Ja, der var I lå. Sådan der. Så kan vi gå videre. Lykke. Okay. Så er de 2 drenge. De 2 drenge. De gik ud og knæppede en masse damer. Damer. Ja, men for at blive tilfredsstillet, for det holder om ikke at være bøssen. Bøsse. Men de fik aldrig rigtig tilfredsstillet deres tilfredsstillelsestrang. Trang. Så de blev ligesom nødt til... At knalde hinanden. Nej, Nå, så. de gider jo ikke være bøsser, det er derfor de gør det. Okay. Men lige lidt. Okay. Bedre. Okay. Altså. Så de 2 drenge besluttede at drage ud på den hellige kilde af uhomoseksualitet. Det lyder frækt. Det gør de ikke. Er du homoseksuel? Det ved jeg ikke. Ikke så vidt, jeg ved. Det er godt at vide. Ja, så jeg skal lige have en slurk. Ja, okay. Så efter de 2 drenge havde fundet ud af, hvor den hellige kilde lå, gik de ud for at besøge. Vejen var lang, og tiden var knap. De vidste, at før eller siden ville de sidst falde i hinandens arme. Og det ud af hinandens anus. Anus? Nå. Ja. Men efter tiden gik, kom de nærmere og nærmere på den hellige kilde. En kilde. Og til sidst, så fandt de den sgu. Ja, det fandt de.
Og Vi skal den her vej, du. Okay. så besluttede de at drikke af den. 18. Men der fandt de ud af, at i stedet for at blive homoseksuelle, blev de blot fulde. Bare fuld. Og da de blev fulde, så fik de en stor festestemme. Det er hyggeligt. Og der fandt de ud af, at de nemlig ikke var bøsse, for nu er det damer. Det giver mening. Nu er det damer. Så fandt de ud af, at de altid er tændt på at være lesbisk og for satan. Kom. Sådan ender historien med to dejlige damer. Det giver mening. Nemlig. Det giver mening, Søren. Og vi har sagt, Skål til den. Skål til den. sluk den eller søv den.